Hvordan var dit pose i forhold til alle de andre? Tænkte du på noget specielt? Nej, det var bare at stille sig ind. Altså, hvis man tænker for meget over det, så tænker jeg, at det kan komme til at ses på billedet. Men det var fint. Ja. I var hele banden igennem. Hvem klarer sig bedst på billederne, synes du? Altså, nu vil jeg lade de andre snakke om mig, men men en Malte Dahl Overgaard, synes jeg, er en flot fyr og klarer det godt herinde i dag. Ja. Dit pose i forhold til alle de andre? Jamen, jeg bestræber mig altid efter ligesom at prøve at køre lidt mere rot look i forhold til nogle af de andre. Det er sådan lidt, nogle af de andre, de døjer lidt med det der babyface. Jeg vil sige, at der prøver jeg ligesom at skælde mig ud for dem. Ligesom at prøve at være lidt mere rå i udtrykket. Så er det jo sådan, at Mini, han har jo faktisk peget på dig som ham, der ser bedst ud på de nye billeder. Er du enig i det? Ja, måske i tæt konkurrence med netop Mini. Vil jeg sige, at ja, det kan jeg godt tilslutte mig. Er der noget, der skal laves om til næste gang? Forhåbentlig mere hår. For Vetter, men han kører noget med en ny kontrakt, ny Fritz. Og den har vi andre i hvert fald ikke gået med på endnu. Så jeg håber mere hår for Vetter. Så vi tænker ikke en trendsetter på nogen måde? Vetter? Ja. Bestemt ikke. Er der et bestemt trick, som du vil give videre i forhold til, hvordan man poserer bedst på sådan et billede? Ja, nu snakkede jeg med Mini inden, og han sagde blandt andet noget med et bid i læben, og så noget med at spænde i kæberne. Men jeg nåede ikke at benytte mig af det, fordi det gik meget hurtigt, da jeg var derinde. Hvordan synes du, klarede det derinde? Ja, nu det gik ikke for godt. Jeg har fået en dårlig hårdag efter en studenterkørsel, hvor der kun var et shoot. Det var ikke lige mig. Det billeder, det er ikke mig. Nu fik vi at vide af Denius, at du måtte faktisk igennem hele maskineriet tre gange. Blev du tilfreds med slutresultatet? Nej, ikke helt, men Denius har snakket så meget. Altså, Tintin, den frisyr, han har fået der, det er helt skidt. Han er jo blevet klippet i går og det hele, hvor vi andre vi bare normalt.